En 5-3 sejr over Silkeborg og en lærerig træningskamp går ud fra. Hvad er dine tanker om kampen? Jamen i det store billede, ros til spillerne. Nu er vi i gang med den tredje uge, og vi træner sindssygt hårdt imellem kampene. Og stadigvæk så synes jeg, at man kan se nogle positive udviklingstegn i vores opbyggende spil, i vores presspil, hvor vi også i dag, både via presset og opbyggende spil, kræver både målchancer, som vi har svært ved at etablere spil i efteråret, og vi scorer også flotte mål via de her to faser. Og krydret med de ting, jeg synes, vi er gode til at mestre, så synes jeg, trods udskiftninger og mange forskellige spillere på banen, at vi er ved at have sådan et stærkt kollektivt udtryk, som gør, at selvom at drengene kom ind efter en times tid, og vi skulle skifte 10 markspillere, så er det jo en kold start mod en varm modstander, og der skulle vi lige finde vores ben at stå på, og det kostede 2 mål. Men så viser vi jo, hvor langt vi er kommet kollektivt, at vi kan holde fast i nogle taktiske aftaler, og alligevel vinde sådan ret komfortabelt. Så det vi arbejder med, det er hele tiden, at vi ligger på kollektivt, og at vi også ligger på individuelt, og der har der stadigvæk for stor udsving. Hvis vi skal blive et rigtig godt presser i erobringshold og komme lidt højere op, og vi skal være dygtigere i vores opbygningsspil, så koster det også, at man arbejder hårdere. Men det kræver også, at vi er dygtigere i vores presser og i vores erobringsspil, og der har vi stadigvæk noget at gå på. Og der skal vi flytte os, fordi ellers så kan det blive svært for os over 90 minutter at holde et konstant højt niveau. Men som jeg startede med at sige, drengene er fantastiske. Deres agerighed, deres parathed og deres arbejdsindsats, det er en fryd for øjet, og staben arbejder stenhårdt, og vi kommer igennem, håber jeg også, dagen i dag uden skader osv. Må ikke også, der kommer lidt forstærkning til truppen. Så jeg synes, vi står grundlæggende stærkt, og indtil nu ser det rigtig fint ud. Og det skal vi bare holde fast i det her brutale forår, der venter. Vi er sådan i rundtal midtvejs her i pre-season. Hvad skal der ske i den næste fase? Jamen, nu skal vi have nogle gode træninger, inden spillerne får et par fridage, og så skal vi arbejde videre med vores fase 2-3, vores omstillinger og vores presspil. Ja, så har vi 2 træningskampe i næste uge, og i de træningskampe, jamen, der kan det være, at vi ændrer lidt også på systemet igen. Så har vi ligesom et stærkt fundament at stå på, og har forsøgt at bearbejde alle de forskellige mærkelige scenarier, der kan komme i løbet af det her, ja, på mange måder, som jeg også var inde på, brutale og vanvittige forår, der venter med ufattelig mange kampe og kort tid imellem. Så det har vi forsøgt at tage bestik af situationen, så skal vi alle mænd hen over målstregen. Det handler om at få truppen så bred som muligt, så lang tid som muligt, så vi kan få alle spillerne til at spille 90 minutter mod Horsens og mod Kolding. Så vi er klar til at angribe et massivt forår, hvor vi glæder os og skal ud og jagte og ikke ud og beskytte. Men vi skal ud og tage nye skridt i vores udvikling, og vi skal ud og ja, forhåbentlig forsvare vores Sydbank-pokaltitel. Og med alt hvad vi kan med vold og magt, forsøge at se, om vi kan spille os ind i det forjættede land.